Fester sammen og velkommen til en vlog. Jeg skal til Oslo i dag. Jeg skal på fotoshoot sammen med SteelSeries. Men det er fordi, de udgiver en helt ny række af headsets, som jeg skal stå model til. Det bliver en lidt længere flyvetur i dag, end det gør i morgen hjem. Det er faktisk en mega kort tur. Jeg skal faktisk kun være der i 24 timer. Jeg har lige været på fotoshoot før. Sådan, jo, jeg har lavet min egen fotoshoot med Antisem og sådan noget der, men jeg har aldrig sådan været på sådan et professionelt fotoshoot. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det er. Jeg skal sikkert også møde nogle andre creators, som også er med. Der er en grund, jeg tænker, der er en grund til, at vi skal til Oslo. Så ja, jeg glæder mig. Og jeg glæder mig faktisk også til at se headsetsene, fordi jeg fik faktisk lov til at se dem allerede i december. Så det er jo sådan et halvt år siden, men nu er de jo ligesom færdige. Det var en prototyp, jeg så dengang, men de er færdige nu. Og de er faktisk rigtig fede. Hold kæft, de var cool, da jeg så dem første gang, og tænkte sådan, okay, det her, det er sygt. Men SteelSeries, det er dansk, og de har også kontor i Danmark og sådan noget der. Så det er fucking cool, og man kan også godt se på headsetsene, at der er lidt skandinavisk design over det, men det får jeg lov til at se. Jeg skal lige så være lige at pakke en gang. Det er lige den helt gode rejsetur her. Selvfølgelig en SteelSeries mus der. Men de har lanceret de her nye mus her, blandt andet også for noget tid siden. Den er faktisk, de er faktisk rimelig nice. Det er ikke egentlig, jeg lige vil game den her, men den er sådan ret god sådan at bare lave work med, fordi den er så stor. Og så er den også wireless, og den har Bluetooth, hvilket er fucking smart. Fordi nu har jeg godt nok taget kabel med, men så kan man bruge den til laptoppen. Bluetooth er ikke så godt at game på, men det er godt, hvis man bare skal have god batterilevetid. Så tager min Sony hovedtelefoner med, og de her de er både trådløs, samt de kører AUX, så det er nice. Og så har jeg sådan en BO rejsehøjtaler her, som jeg faktisk er blevet ret glad for. Det er godt lige at have sådan en hotel højtaler, man lige kan jamme med. En iPad, som jeg lige skal fylde op med nogle serier, inden jeg skal flyve hele vejen til Oslo. Og så min laptop der, som jeg nok også skal sidde og finde musik til. Og det er jo fordi, at som I ved, så er jeg jo begyndt at DJ lidt. Så du ved, lige at få nogle nye numre til USB'et, det er altid godt. Jeg lander i Københavns Lufthavn. Jeg får mig lige en Johnny Juice sandwich her. Det var lidt forsinket i Aalborg, så vi skal næsten lige til at flyve med det samme. Oslo incoming. Vi er kommet ind til, jeg tror det hedder Nationalteater eller sådan noget, kaldte de det. Toget koster omkring 210 norske hver vej, så det er god pris, det er god pris. Men jeg skal op på hotellet nu, og så skal jeg tjekke ind, og så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal derfra. Mega pænt sted, man også lige ankommer fra med toget der. Jeg har fået hotelværelse her. Det er ikke sådan helt vildt stort, men det er sgu lækkert nok. Det er lækkert nok noget rimelig spændende tapet. Men i hvert fald så har jeg lige været ned og mødes med nogle af de andre. Der var en makeup artist, jeg skulle mødes med her, og så var der nogle af de andre creators, som der også var kommet sådan lidt sent, ligesom mig. Der har jeg åbenbart været fotoshoot med til CSGO-hold her i går. Hvad fanden det er, det ved jeg ikke. Men nu skal jeg lige have mig en lille bid mad, og så skal jeg ned og have makeup på. Det bliver fandme spændende. Vi er oppe på toppen af operaen nu. Jeg har lige fået et par solbriller, som jeg skulle se sejt på billeder med. Jeg har hovedtelefoner på lige nu. De udkommer den 24. maj allerede. Så når jeg sender video, så er de så ude. Der er lidt koldt, jeg har kun shorts på. Og jeg havde ikke lige fanget memoen om, at vi skulle udendørs og skyde forskellige steder. Men ja, der er god vejr i forhold til det. Ej, der er 13 grader. Ja, det er også sjovt. Jeg løber i Birkenstock og sokker, hvis det var hjemme i Danmark, det her. Vi er færdige med shoot for nu. Nu skal vi over på hotellet og så have noget aftensmad. Og så skal vi lave et aftenshoot her senere. Og så skal vi også lave et shoot på hotellet. Vi har fået det første færdig kl. 1 i nat. Men til gengæld så er der drinks bagefter. Så det er jo business and pleasure. Det er noget man kan forholde sig til. Jeg har lige fået mad, og det var bare lort. Men jeg tror også det er fordi, der var rundt om hjørneret, der var mad vi godt kunne få. Men det kan vi jo få det, fordi det lignede lidt sådan et selskab, der havde deres eget mad. Det var ikke, det var i hvert fald lidt wack hotelmad, men det var det her. Det er fint nok. Som sagt, vi skal måske ud og have lidt, det er jo en business and pleasure tour, ikke? Med tryk på pleasure. Og så venter jeg lige på et kald fra dem, fordi så vil de egentlig godt have os med ud på et shoot her på hotellet også. De har vist forberedt et eller andet på rooftop af det hotel, så det hæftig optur over det headset der. Det er faktisk strenge nok. Jeg har også lige prøvet at bruge det med min egen telefon og køre det som headset. Det lyder faktisk skrimmende godt. Jeg vil faktisk prøve at bruge det som, fordi jeg tænkte, det kunne være sådan lidt sjov gimmick, du ved, fordi jeg er sponsoreret af SteelSeries. Så at køre nogle DJ-sets. Men det er faktisk ret drenge, det headset her. Det ligner jo meget, måske BO. Men det er egentlig også et cool design. At det er sådan lidt sådan mere minimalistisk, lidt mere nordisk design. Jeg synes stadig, det ser sådan ret aggressivt ud at have ørebøffer på. Sådan, hvis man sidder gamer, så er det jo helt fint. Så er der ikke noget problem, fordi mindre end dem, jeg har nu. Men også dem her for eksempel. Jeg synes også, det ser ud for meget. Der vil jeg sgu hellere køre med AirPods. Men det skulle nok også bare mig. Men altså, du ved, når man betaler sådan, nu ved jeg ikke, hvor meget det kommer til at koste, men når man betaler sådan 2500 kroner for et headset, så er det ikke kun fordi, at man skal kunne bruge det til gaming, så vil man også gerne kunne bruge det som Bluetooth headset og lignende. Der burde ligge chicks i den seng her. Hot chicks, mand. Det gør der ikke. Status, jeg har lige fået en vild melding fra SteelSeries crewet, og jeg får at vide, der er en skulptur herover, som bare er kæmpe store bryster. Okay, jeg tror, jeg har fundet ud. Jeg ved også ikke, om jeg må gå her. Hvad står der? Ice. Hvad siger vi? Nu er jeg ikke så meget en pad-ekspert, men altså umiddelbart mit take. Der er for meget mellemrum imellem dem. Eventuelt er det silikone, fordi naturlige pad er ikke så runde der. Nippelen, der er sådan... Det var salt. Der er koldt herude for, så det er sådan 5-6 grader. Så jeg kan godt forstå, at de er stive knapperne. Men jeg vil sige, for meget mellemrum, for rundt en pad, kunne jeg motorboat dem, kunne jeg nok godt. Er de lidt for store? En god håndfuld. 7 ud af 10, det vil jeg sige. Ja. Tilbage til shootet. Oh, hvor
et antiklimaks, så kommer tilbage på hotellet. Og selvfølgelig der er en lang dag for alle, der er involveret på Manair, og sådan nogle af os YouTube-influencers og sådan noget der. Så de vil gerne i seng, de andre. Men jeg tror lidt, vi skulle på bare fejre en god dag og slut, men nu sidder jeg bare her og spiser chips og ser TikToks. Men ja, så ingen øl i aften. Det er nok også godt for kostplanen. Men ikke så godt for hyggen. I morgen er det hjemme af, og jeg har faktisk snakket om, at jeg måske skal ud på SteelSeries' kontor, og så snak foran alle SteelSeries-folkene og sådan noget der. Lidt være sådan noget konfra, eller hvad fanden kan man kalde det? Lidt sådan en mini-foredrag, kan man godt kalde det. Sådan så de også kan høre, hvad sådan en streamer og creator gerne vil have, fordi det er jo mega fedt, hvis mine behov de bliver lyttet til, for jeg har nok også meget samme, de samme behov, som I også har. Hvis ikke endnu flere behov, end mange af jer har, når det kommer til sådan noget gaming, udstyr, headset og alt det der. Så det er meget cool. Godmorgen team. Klokken er cirka 9:30, og det er bare at tjekke ud i dag og fuck af helvede til dag. Men nej, jeg skal ned og have morgenmad nu, og så tænker jeg, at jeg tager ned og træne. Ikke fordi jeg skal lave mega intens styrketræning, jeg har ikke lige et træningstøj med som sådan. Jeg har shorts, jeg har en t-shirt, og jeg har skoene her engang. Og så tænker jeg sådan lige, skal jeg se om de her sko lige til at løbe i. Hvis det ikke er det, så kører jeg lidt hyggestyrketræning. Ja, ned og have morgenmad. Ved deres morgenmadsbuffet, den er faktisk sindssyg. Jeg kan nok lige tage noget kedeligt om det, fordi det skal være gains, eller tage et kartoffelæg, rød og sådan en spejlæg og sådan omelet. Det er så træningscenter, der er på hotellet, det her. Så der er to løbere, som begge er ud af drift. Det er fucking løgn. Ej, jeg tilter. Nå. Ja, og så har vi lidt, lidt håndvægt og sådan noget herovre. Og så en bænk, så det er jo egentlig det til at arbejde med. Jeg tænker at køre noget, nok en halv times cardio på cykel og sådan noget. 45 minutter. Så måske lige køre noget løftecardio. Jeg skal også træne i aften engang nemlig. Så det er ikke fordi, jeg skal give den mega meget gas, men vi skal først tjekke ud af hotellet om 2 timer, så jeg skal bruge tiden på et eller andet. Et eller andet fornuftigt. Så er blevet færdig med at træne. Det er blevet til 25 km og 500 kalorier. Så men nu skal jeg i bad, og så skal vi tjekke ud af hotellet 12, så skal vi i lufthavn, tror jeg. Så har vi været i bad, og jeg skal til at pakke sammen med. Og så jeg skal først flyve 17:50. Og jeg tror ikke, vi skal gå rundt i byen så lang tid, fordi jeg har fandme også meget sklæb rundt på. Så hellere ud måske lige have noget frokost eller et eller andet meget let mad. Men ellers tror jeg bare, at vi står på, at vi skal i lufthavn. Og så har jeg jo min gamingbærber med, og et headset. Og så skal vi fandme finde nogle bangers. Vi har fået noget frokost en gang. Det var noget vegansk mad. Ramen noodles. Det var lort. Jeg kommer igennem lufthavn security nu. Og prøv at se den her. Honky eller noget. Noget kinesisk blader der, men det er jo bare sådan en fuldstændig Rolls Royce kopi eller et eller andet. De prøver i hvert fald at ligne en Rolls Royce. Ja, for der er jo så mange bangers, men nu sidder jeg ved gaten, og der er rigtig mange mennesker. Så gider jeg ikke til at spille musik fra laptop af. Nej, det er faktisk noget tid siden nu, at jeg har været på fotoshoot. Faktisk en halvanden uge siden eller sådan noget der. Men jeg har fået en pakke fra SteelSeries i dag. Bam! Sådan en rigtig lækker loot crate her. Headsetet kommer ud på tirsdag, nu hvor jeg ser den her. Jeg har brugt på gamingkanalen. Der er en video, hvor jeg snakker om headsetet. Jeg går lidt i dybden med den, fordi jeg har lidt åbnet kassen. Men der er faktisk en hel masse, som det her til at kende, som jeg ikke vidste kunne. Og det er så fucking sejt, uden at sidde og kaste mega meget op, og mega meget op med reklame, og fordi det er min sponsor og sådan noget der. Det her, det kan noget, som nogen andre headsets ikke kan endnu. Men I får lige et lille indblik i, hvad der er at se her. Nu får I lige sådan en unboxnings-POV her. Det er altså en flycase, der vinder den her. Det er lige før, at jeg skal genbruge den til et eller andet, fordi de er bare dyre sådan nogle her. Her i toppen, der får man lige sådan et first letter card her, men hope you will enjoy. Og så er der lige fra Annette ind fra marketingskoordinator et eller andet. Og så er der et eller andet kort til et eller andet fis, og så er der så en, er det en indløsningskode det her? Nej, det ved jeg ikke. Men det er det der sonar software til headsettet. Og det her skulle vist, jeg ved ikke så meget om det selv, der skal være ærlig, men det skulle vist være groundbreaking technology, det her software. Der har aldrig været så avanceret lydsoftware til et headset før. Mener de selv. Headsettet her, plus en stander. Men det skal jeg pakke ud i en video. Hop ind på gamingkanalen og se den. Jeg vil gerne tak, fordi I så med en video her. Jeg overrunder den her, og så lader jeg bare jer hoppe ind på gamingkanalen. Og så få set den video, fordi den er fandme fed. Link i beskrivelsen. I hvert fald tak, fordi I så med i videoen. Jeg håber, I nød den. Og kæmpe skud til SteelSeries. Tak, fordi I så med i videoen. Vi ses i den næste. Peace.